som jeg har været lidt inde på på nogle af de andre lydfiler, så er Billy Ray Cyrus egentlig countrymusiker, men altså moderne countrymusiker, og country and western genren har jo akkurat ligesom alle mulige andre stiler, genre områder ændret sig i årenes løb og gennemgået en udvikling, og der er næsten ikke noget af den moderne countrymusik, som ikke på en eller anden måde er påvirket af pop og rock i en eller anden grad. Så kan man så sige, at Achy Breaky Heart er meget tydeligt inspireret af nogle elementer, der er hentet ind fra nogle andre områder. Men altså, man kan jo godt fornemme stadig det der country islet i det. Og jeg har også været lidt inde på nogle af de stiltræk, man kan finde i den. Men jeg synes, at det kunne være lidt sjovt at sådan prøve at tænke den modsatte vej. Og tænke, okay, nu prøver vi at tænke tilbage til traditionen og til noget meget sådan gammeldags inden for country-genren. Altså sådan en af grundformerne, der er flere, og det er så ikke engang helt en grundform. Altså hvis jeg sådan lige kort skulle riste det historisk op, så skal du jo huske, at USA er jo en sammensat nation af folk fra alle mulige steder i verden. Og mange af de europæiske immigranter, de havde jo så deres folkemusik med sig. Og så i løbet af nogle generationer, så begyndte den musik at ændre sig. Og det var måske især sådan i nogle små bjerglandsbyer, at der trivedes en lokal musik, som på en eller anden måde var, hvad skal man sige, en forvanskning, uden at forvanskning skal forstås negativt her, af noget europæisk folkemusik. Og det er faktisk det, der er countrymusikkens oprindelse. Og der opstår jo så forskellige ting hen ad vejen. Og sådan et af de der udtryk, som jo nok mange synes, at det er da i hvert fald meget traditionel countrymusik, og det er da meget, meget amerikansk og alt sådan noget. Det er sådan det, man måske også kunne kalde cowboymusik, ikke sådan rigtig, ikke hesten, der tritter der ud af i skridtgang, og den ensomme cowboy, der rider afsted der, ikke? Altså det, så kan vi ligesom se billedet for os, og så altså sådan Marlboro-reklamen der, ikke? Altså, det er jo sådan det. Og der er sådan det typiske lig, altså sådan virkelig sådan cowboy-ligget. Altså, det er jo lidt, den er virkelig meget nært beslægtet med den der blues-ting, ikke? Med, hvis du lader være at slå begge strenge an samtidig, så har du den af faktisk allerede. Yeah, come on, old horse. Yeah, come on, old horse. Now let's have a Marlboro. A man must do what a man gotta do. Sådan noget det er, ikke? Og jeg tænkte, nu er der jo det der med de der to guitarer, der spiller op imod hinanden. Hvis vi nu tog sådan to rigtige hillbilly licks der, og spillede op imod hinanden, det her kunne være det ene. Jeg vil foreslå, at vi laver en lille bitte variant over den, hvor vi lige gør den en giver den en anelse mere. Det er ikke særlig svært, det her, jeg vil have dig til. Det er, du tager, ligesom når du laver det der, når du laver den, men så tag din første finger og læg den ned, så den ud over, at den dækker fjerde streng der på andet bånd, den så også dækker tredje strengen. Hvis du lægger den ned, så den dækker begge de to toner. Fordi så kan du nemlig tage den der tone på tredje strengen med. Du skal ikke gøre det hele tiden, så det bliver sådan noget. Det er ikke sådan, jeg tænker. Ikke sådan noget. Tag udgangspunkt i den anden figur, og så kommer den sådan
efter tre gange. Det ene lig. Så som sagt, så, eller riff er det jo nærmere, ikke altså, men det er cowboy-riffet, som vi lige har udbygget en lille bitte smule her. Og hvis vi så skal gøre noget, der sådan svarer til, der minder om det, der sker på pladen, men altså hvor vi ligesom har ført det tilbage til traditionen, jamen så skal vi jo altså have en anden figur, en modfigur, der så laver et andet riff. Men nu skal du jo så også huske, at det, jeg laver her, det er en introduktion til nogle ting. Og selvfølgelig skal du lige bruge noget tid på at få hold på det der cowboy-riff. Så altså, når du har hørt det her, så kan du jo altså passe lige trykke på pauseknappen, og så sidde og arbejde lidt med dit cowboy-riff, og så kan du ligesom gå videre, når du er klar. Og synes, nu har du hold på det. Og så kan vi så kigge på et andet riff, som kan spilles som sådan et modriff, som er sådan lidt anderledes, og hvor det sådan lidt ligesom det sker i Ikke Breaky Heart, er, at der kommer to opfattelser mod hinanden, som så alligevel ikke er mere forskellige, end at de godt kan ligesom kan falde sammen i et eller andet helhedsudtryk. Og se, en der kan være god her, det er at tage femte strengen løs to gange. Femte strengen, tredje bånd. Den skal du tage med anden fingeren. Og så lav en hammer-on med tredje fingeren på fjerde bånd. Og så lige en tur på fjerde strengen på andet bånd. Meget lige da den figur i den der A-blues ting der med. Det er næsten det samme. Men så lige her ført over i sådan noget lidt mere country-agtigt, ikke? En rigtig honky-tonk. Honky-tonk, sådan lige før det begynder at blive noget andet. Vi er sådan godt på vej over i rockabilly her. Se, hvis man sætter de to sammen, så kommer det til at lyde noget i retning af sådan her. 1, 2, 3, 4. Så her, der lod jeg den bare blive i den samme akkord og skiftede ikke. Det er en meget god måde, sådan lige til introduktionen af det, og når man begynder sådan at lære det at kende. Så derfor på den måde, også fordi, at nu skal du jo sparkes ud i det. Så nu skal du spille den ene af stemmerne mod den anden, og så bytter vi bagefter. Begynd med cowboy-riffet, så spiller jeg honky-tonk-figuren. Og så siger vi altså noget i retning af 1, 2, 3, 4.
så bytter vi. Nu spiller du honky-tonk-figuren, jeg spiller cowboy-riffet. 1, 2, 3, 4. Okay, det var så det. Så skal vi bare lige have akkordskiftene indarbejdet i det. Og se, hvis vi så skal bruge det der trick med, at den ene går op, og den anden går ned, så kommer jo så det store spørgsmål, hvilken en af dem skal gøre hvad. Og jeg vil sige, jeg vil foreslå, at honky-tonk-riffet, at det skal være den, der går op. Fordi det er... Det kan blive fedt, selvom det også er fedt, når den går ned, ikke altså, når man siger... cowboy-riffet der, det er altså... Det bliver virkelig noget juks, hvis det skal gå op. Det er så meget federe, når det går ned, ikke altså, og siger... og så videre, frem for at sige... altså, det lyder ikke specielt fedt. Derimod... honky-tonk-figuren, den kan godt blive god, når den går op. Det er en lille bitte smule sværere, end hvis du skal gå ned. Altså, hvis du skal gå ned, så er det jo bare samme figur, du flytter fra 4. og 5. streng til 5. og 6. streng, så det er der jo ingen ben i. Det her, der skal du altså over i at lave noget andet. Du skal gøre det, at du skal bruge 4. strengen andet bånd. Der er du sådan set i forvejen, men der ligger du med første fingeren. Nu skal du have flyttet anden fingeren derover, for du skal bruge første fingeren til noget andet. Den skal du nemlig bruge til at have tredje strengen løs. Og så laver du en hammer-on der på første bånd. Og så er det bare anden strengen løs. Så vi også virkelig, så er der altså også virkelig country på drengen her, ikke med... noget der. Så det er sådan en god, rigtig... Sådan noget der, ikke? Rigtig... Yeah! Cowboy-musik. Så derfor så er det også en god figur at lære, fordi den er ligesom så karakteristisk og typisk for den genre. Så altså, selvom det måske egentlig kunne være ret fedt at sige... så tager vi altså den variant, der i stedet siger... det kan godt komme til at fungere godt, når vi får det til at hænge sammen. Nu prøver vi bare at tage det helt stille og roligt. Og spille den ret langsomt først. Hvad der jo også passer til, når det skal være den traditionelle countryform, så skal det ikke gå så hurtigt. Der er vi sådan, det er sådan dvask sydstatsvarme, hvor man ikke rigtig gider der. Så sådan skal det være.
nu er vi da i hvert fald på vej. Altså, vi har da fat i et eller andet, men vi rammer sådan set lidt ved siden af. Det her, det er ikke sådan en pure hillbilly redneck. Altså, det er det ikke. Det er noget, der minder om det. Og der er jo det, som jeg har også har talt om på mange af de andre lydfiler i forbindelse med andre genrer, at der er altså en forskel på det der med at så lige have fundet ud af, hvordan man skal gøre, og så faktisk have fået en egentlig forståelse for tingene. Det er altså to forskellige ting. Og se, hvis vi spørger, hvorfor skulle vi overhovedet prøve at spille det her nummer på den måde? Altså, så kan man dels sige, at det er altid givende at prøve at spille et nummer på en helt anden måde. Det giver altid et eller andet. Det kan man være sikker på. Så er spørgsmålet så bare, hvad det giver. Og det fører så til det næste, for i det her tilfælde, så har det jo altså noget at gøre med genrekendskab. Det har noget at gøre med at forstå noget dybere liggende i det her, fordi at paradoxalt nok, så selvom vi spiller den på en måde, der ligger så langt fra pladen, så er det faktisk for at forstå mere af det, der sker på pladen. Jeg ved godt, det lyder meget bagvendt. Men altså, det er jo noget med, at Billy Ray Cyrus, han kommer fra den tradition. Han har den under huden og i blodet, og er ligesom opvokset med den tradition og udgår fra hele det miljø. Så det er sådan ligesom noget, han har med sig, og et afsæt, han har. Også når han begynder at spille på en helt anden måde. For jeg siger netop et afsæt, og det vil sige, at han tager afsæt i det. Og derfor så er det ikke noget, han nødvendigvis gør. Det er der bare ligesom om i rygsækken et sted. Så dybt integreret vil det aldrig kunne blive hos os. I hvert fald ikke, medmindre vi sådan begynder at bruge flere år på lige præcis det, og kun det. Men der er stadig en mulighed for at trænge længere ind i det. Og få mere rigtigt fat i den. Og som jeg jo altså har været inde på en hel masse af de andre lydfiler, som sådan berører et eller andet, der på en eller anden måde har at gøre med forskellige slags musik. Så hvis der er en anden bestemt slags musik, man vil prøve at forstå noget mere af, jamen altså, så en af de helt oplagte veje, det er jo altså at høre noget af den slags musik. Det er vejen til at få forståelse for det. Og det, der er ligesom kommet ind gennem øret, hvor man ligesom har hørt, hvordan det er, der kan man altså også på en eller anden måde lettere nå frem til at spille noget, der ligner, end hvis man aldrig har hørt så sådan noget, og så bare for at vide, jamen du skal gøre sådan og sådan, så kommer det til at lyde rigtigt. Jamen gør det nu også det. Det er ikke sikkert, det gør, fordi her er vi netop nede i det der med de finere fornemmelser. Og nu har vi lige været ude i noget, som, ja, det lignede da, men altså, det var jo ikke helt rigtigt. Altså, vi ramte lidt ved siden af fornemmelsen, ikke? Vi kom ned i et eller andet, som et eller andet underligt grænseland mellem shuffle blues og rockabilly nærmest, ikke? Altså, hvor det blev ikke sådan helt pure, straight, redneck hillbilly, vel? Det gjorde det ikke. Det kan vi nok godt blive enige om. Som sagt, vejen det er altså at kende mere til det, vide mere om det, og have hørt mere af sådan noget. Det vil jeg gå mere ind på en anden fil, så derfor gør jeg ikke så meget ud af det lige her. Men altså, vi skal da lige have lidt inspiration her, og se om det ikke kan give os et eller andet boost, så vi lige kan komme bare lidt nærmere på og for at få den til at sidde sådan helt rigtigt. Og hvis vi igen skal snakke formål med det her, ja, det er dybere forståelse, men der er ikke kun tale om sådan en forståelse, du går med indeni. Det er også noget, der kommer til at kunne mærkes på dit spil, og kunne høres på dit spil. Og det du jo meget, meget gerne skulle opleve, sådan efter at have været ude i at prøve de her ting med at gøre det på en helt anden måde, det er jo så, at når du så vender tilbage til at prøve at gøre, ligesom de gør på pladen, at du så kan mærke, at der er sket et eller andet. At du har fået et eller andet med dig, som du faktisk kan bruge.
over i det andet sammenhæng der, hvor det har givet dig et eller andet, så at det faktisk har tilføjet noget til dit spil, og der er lige pludselig noget af det her, du bedre forstår. Og der har vi taget allerede et skridt på vejen. Formodentlig ville du allerede nu, hvis du prøvede at gå over og så spille sammen med pladen, opleve, at der var sket et eller andet. Men altså, det kan blive meget bedre, det her. Og det kan altså blandt andet gøres med noget inspiration fra at faktisk prøve at høre noget af sådan noget. Som sagt, så vil jeg gøre mere ud af det på en anden fil, så her bliver det bare ganske kort nogle ganske få små smagsprøver, men prøv lige at høre det her. The sun comes up and the sun goes down. The hands on the clock keep going around. I just get up and it's time to lay down. Life gets tedious, don't it? My shoe's untied, but I don't really care. I ain't a-figuring on going nowhere. I'd have to wash and comb my hair. That's just wasted effort. Water in the well's getting lower and lower. Can't take a bath. When I was a lad, an old ship was a pub. O'er hills and meadows we'd stray. Just a boy and his dog, we were both full of fun. We grew up together that way. I remember the time at the old swimming hole, when I would have drowned beyond doubt. Shep was right there. To the rescue he came. He jumped in and helped. I'm an old cowhand. You're a lady. From the Rio Grande. You're a lady. But my legs ain't bold. You're a lady. And my cheeks ain't tan. You're a lady. I'm a cowboy who never saw a cow, never roped a steer, cause I don't know how, and the show ain't fixing to start in now. Yippee-i-o-ki-yay, yippee-i-o-ki-yay. I'm an old cowhand from the Rio Grande, and I come to town just to hear the band. I know all the songs that the cowboys know about the big corral where the doggies go, cause I learned them all on the radio. Yippee-i-o-ki-yay, yippee-i-o-ki-yay. Step aside, you ornery tender feet, let a big bad buckaroo pass. I'm a tougher. Thank you.
Honey, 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 it's plain to see you turn. Baby by the hand, wandered through the town. The way she looked in jewelry stores, what it made me feel low down. Times are getting hard, boys. Money is getting scarce. If times don't get much better, boys. You know how I cried the day.
Ja, en lille samling af blandede smagsprøver på, hvad sådan det område, sådan country, hillbilly, western swing, i hvert fald blandt andet, kan være. Det kan også være mere end det, men nu har vi i hvert fald fået en fornemmelse af, hvor vi er henne. Det er som sagt noget, jeg agter at gå meget længere ind i på en anden lydfil, så derfor kun lige det her lille udvalg her. Men hvad har vi så fået ud af det? Jeg må indrømme, jeg er sådan blevet lidt stemt for at prøve et helt andet arrangement af det nummer. Fordi jeg tror simpelthen, at den der riff mod riff, det bliver for meget rockabilly. Altså nu er der et vist slægtskab, altså rent faktisk rockabilly, det er et kunstord, som er sådan en sammentrækning af rock'n'roll og hillbilly. Og derfor så er der et sammenhæng, og grænsen er ret flydende, men alligevel er der mange tilfælde, hvor man ikke er i tvivl om, på hvilken side af grænsen man befinder sig. Og med det der riff mod riff, der tror jeg altså lidt, vi kommer på den gale side af grænsen. Så jeg tror, vi skal tænke en anden vej rundt. Måske bare sådan have en helt straight akkordspillende guitar. Så noget der. Og så har jeg altså meget lyst til at stjæle den figur fra det sidste nummer, vi hørte. Den, der sagde... Og det er altså... Ja, det er ikke fordi, det er så groft tyveri, for den er altså brugt i, jeg ved ikke, hvor mange numre, så... Det er ikke noget, sådan han har siddet vågen hele natten for at finde på. Den er velkendt og har vandret omkring fra det ene nummer til det andet, så lad os bare også tage den til os. Det blev mere country-agtigt, det ved jeg ikke, men det blev i hvert fald anderledes. Og det, jeg kan garantere dig for, det er, at hvis du har siddet her og spillet sammen med de her ting, og ligesom prøvet at lave de øvelser her, jeg har forsøgt at smide dig ud i, og har lyttet til de der eksempler, der lige var her lidt tidligere, så tør jeg faktisk med meget stor sikkerhed love dig, at hvis du nu går tilbage og prøver at spille nummeret på den anden måde, så vil du opdage, at der er sket noget. Du vil kunne mærke en forskel. Og det var jo sådan set det, der var meningen med det her. Men det er jo så forudsat, og det vil jeg godt gøre helt tydeligt, at du rent faktisk har arbejdet seriøst med den her fil. At bare have hørt den igennem, og måske endda have hørt den med halv opmærksomhed, mens at du delvis også var optaget af noget andet. Det er altså ikke at arbejde seriøst med den. At arbejde seriøst med den, det er at sidde med din guitar
og så prøve at spille de ting, der bliver nævnt. Det er at stoppe op undervejs og sige, okay, nu skal jeg lige prøve at øve på det her, og lige have hold på det der riff der. Okay, nu sidder det. Okay, så kan vi gå videre. Det er også at trykke på pauseknappen og tage nogle tænkepauser omkring nogle af de ting, jeg siger. At når der kommer en eller anden central pointe, så lige sige, hov, den skal jeg lige have vendt et par gange op i knolden. Eller hvis der måske er noget, du ikke er sikker på, at du forstår, jamen så er det også at stoppe op og tage en tænkepause omkring det og sige, hvordan kan det nu hænge sammen? Hvad er det her nu for noget? Fordi at have hørt og have forstået, det er altså ikke det samme. At have arbejdet seriøst med den her fil, det er at have spillet samtlige øvelser. Det er at sikre dig helt 100%, at du er helt sikker på, at du har forstået hver eneste ord, jeg har sagt. At bare have siddet og hørt den igennem, det er ikke at arbejde med den. Og slet ikke at arbejde seriøst med den. Men hvis du har arbejdet seriøst med den, jo, så tør jeg godt love dig, at der er sket noget.